Hov! Hej gammel Bamse! Hej Freja! Jeg tænkte på dig hele dagen. Det var så dejligt, det du gjorde i går. Ej, jeg synes også, det var rigtig dejligt, Freja. Jeg har været liderlig hele dagen. Jeg kan slet ikke vente. Kan du ikke give mig en tur mere? Det kan jeg da godt, lille Freja. Men så skal vi så ikke prøve noget nyt i dag? Det kan vi godt. Hvad vil du gerne prøve? Jeg vil gerne bare prøve noget Bamse missionærstilling. Jamen, det er en aftale, dog. Så lad os finde ud af det. Jeg ligger ned her. Er det godt, Bamse? Bliv ved. Ja, lille Freja. Ja. Jeg tror, jeg kommer. Vent lidt. Vent om. Jeg vil have dig bagfra. Okay, Bamse. Okay. Giv mig en fuld knald. Okay. Ah.